Der er den 61,5. Jeg skal lige vise jer et fedt produkt. Jeg er vild med værktøj. Det er en polystyren cutter, og den er bare gennemtænkt. Fyren, der opfandt den her, han hedder Michael. Han er smed. Han er sådan en Ole Opfinder-type. Og han går på jagt med en kammerat, der hedder John. Og John bygger huse, og John mødte op til en jagt og var tydeligt frustreret over, at når han skulle stå og skære sådan nogle blokke her, så var det på den traditionelle skære, som er sådan et vakkelvognsstativ, hvor det står skråt, og hvis det blæser som i dag, så er det noget hejs. Og så sagde han, kan du ikke opfinde noget? Og så gik han hjem i værkstedet, og så opfandt han det her monstrum. Men den er enormt smart. Prøv at se her. Tråden den er gemt væk hele tiden. Så hiver man op her, og sætter den i den højde, man nu vil i forhold til emnet. Og så kan man slide det her emne. Og jeg ved nu, at jeg skal skære en blok på 60,5. Den sætter jeg på 60,5. Denne her, det er også den, der aktiverer den. Trykker jeg med tommelfingeren her, så kører tråden, og så holder man bare der og så venter. Den slukker for strømmen en gang imellem, for at sikre, at tråden ikke bliver for varm, og den lever længe. Så kan man se, nu er den gået igennem, og så kan man fjerne det her fuldstændig perfekt skåret. Og man skal ikke trække eller trykke eller noget, der er nogle lodder indeni, som trækker den ned i den rigtige hastighed. Det er en mand, der har tænkt sig om. Den er virkelig god at arbejde med. Og det er sådan, når man lægger sådan et fundament her, som vi gør, så ville jeg ønske, at der var flere steder, man lige skulle skære noget til. Den er god.